Hej. Hvis du har smerter i dine hofter eller knæ, og måske endda har fået at vide, at du har artrose eller slidgigt, så er det allervigtigste og det bedste, du kan gøre for dig selv, at komme i gang med den rigtige træning. Men allerede inden da kan du starte med at begynde at tænke over, hvordan du bruger dine knæ. Uanset om dine smerter sidder i knæene eller i hofterne, så vil du få glæde af at bruge dine knæ rigtigt. Når du sætter dig på en stol eller rejser dig fra en stol, så vær opmærksom på, at dine knæ peger lige fremad og ikke mødes på midten. Så prøv at se her. Sæt dig på stolen, og når du så rejser dig op, så skal knæene pege lige frem over dine fødder, og det samme, når du sætter dig ned. Du skal altså ikke samle knæene, hverken på vej op eller på vej ned, men pege dem fremad, så bruger du dine lårmuskler rigtigt, og du belaster dine knæ rigtigt.